Jeg har sat min akvariefisk ud der til de kan gå her. Sommeren i det bassin der, det går der makropoder operaculatus, som de hedder. Og det store bassin her, der går der Paracascopia og lateralis i. Og det andet bassin, ved siden af mig her, der går der Endoscopia og Eseratium formosa. Og så går der en cancermaller og Corasyus palatus. Så jeg regner med at så få noget yngel her i løbet af sommeren med den varme, der vi har i år. Det var så godt sidste år, der gik der mange til. Og de akvarier er klar til vinterbrug, når til fisken de skal ind igen. De her. Og det kan jeg nok se, det er ret stort arbejde. Men jeg er ikke afhængig af vejret, så jeg kan faktisk gøre, som jeg vil. Og få tid til det. Nu er jeg over det værste. Og resten, det kommer vel af sig selv. De fisk, der går i regionen der, de skal blive der. De kommer ikke ud. De øverste, det er små Endoscopia fra hver forskellige stammer. Og det akvarie der, jeg lige har slået ned på her, der går der nogle gonider, som hedder Soconotentis tequila. Og de er faktisk har været ved at uddø i naturen, men de er blevet reddet nu af nogle ildsjæle over i Mexico. Hvor de kommer fra.